Hvad vil det gøre? Jeg tager på ferie! Nu! Hej hej alle sammen. Og fordi jeg tager på ferie, så kommer der desværre ikke nogen video ud lige... hvad er det? En uge? Fra i morgen af, der kører vi til Italien, og... Så kan jeg ikke engang huske, hvornår vi kommer hjem, men... når jeg kommer hjem, så skal jeg nok uploade nogle flere videoer. Så vi ses til om en uge og en dag. Hej!